Nå, nu skal jeg kaste nogle... Nu skal jeg lige vise. Der. Kugler. Simpelthen på Ville, der står her. Skrådstræk sidder. Nå. Fuck, det var jeg dårlig til. Nej! Hvorfor kan jeg ikke ramme ham? Hvor bare fyr lidt. Eller ikke fyr. Nå, det er kraftedeme sjovt. Din fod. Den store tager du til sidst. Ja. Hvor heldig kan man være? Lige der, så det. Ej, fuck. Lige på skinnebenet. Hvad? Hvad? Hvad er det? Nå, det var det for i dag.